Vi er i Randers ved dette års Sci-Fi-Con. Udover alle de fede kostymer, boder, opvisninger, er der også i år planlagt et helt specielt gensyn. Et foredrag med bagmændene bag det randosianske kultfanmagasin Inferno. Inferno var et hyldst magasin, eller et fanzine, til filmgenre som horror, zombie, varulve, science fiction og splatterfilm, der opstod helt tilbage i midt-80'erne i Randers. Okay, folkens. Det her, vi skal bevidne, er jo et stykke Randers historie. Hvis man tænker tilbage på 80'erne og 90'erne, så var fandom noget, der allermest handlede om bøger, og det handlede rigtig meget om science fiction. Og Randers, det var mest sådan en by, som aarhusianere gjorde grin med, fordi at alle andre gjorde grin med Aarhus. Og så lige pludselig, så vælter hele billedet, da kulturverdenen lige pludselig bliver indtaget med dybdebordende journalistik fra en simpelthen ukendt kant af Danmark. Vi byder velkommen til Inferno. Tak. Kan du toppe den? Hvad siger du? Kan du toppe den? Den kan jeg ikke toppe. Altså, det var en fantastisk introduktion. Men jeg kan jo lige lægge ud med at sige, at jeg hedder Peder. Og jeg er medredaktør på Inferno 2 Zone, jeg har taget Randers gangen med mig. Peter Pedersen er bannerfører på Inferno-magasinet, og han har store ambitioner for det randosianske magasin helt fra starten. Men hvordan opstod det hele? Ja, Jenses far, han er vis. Så da vi begyndte at snakke om at lave et blad, så sagde han, jamen, vi kan køre ud og så lave det ude ved min fars avis. Og så gjorde vi det. Og den i Langå? Ja, det var i Langå. Så rykkede det op på et tidspunkt. Det var derude, hvor man havde sådan en kæmpe stor anlæg for at lave det. Så rykkede det op i kælderen op på Brovej. Hadsundvej, jeg snakker om. Op på Hadsundvej. Og så sad vi dernede i kælderen på et lige så stort anlæg. Og så skete der jo det, altså dengang vi ligesom... Der var der nogle billeder i, men det var sådan, at når man skulle lave billeder dengang, så skulle man jo repro. Det vil sige, at man skulle ind og så ligesom faktisk tage et billede af det og fremkalde det og helt... Før Inferno, der er nok nogen, der ved, altså jeg ved ikke, hvor meget... Altså vi skrev om en masse horrorfilm, science fiction film, fantasy film, weirdo film. Det var alle de film, der ikke fandt ind under de andre. Og dem skrev vi om, fordi vi elskede de film, og fordi der ikke var ret mange andre, der skrev om de film. Men det startede helt tilbage i midten af 80'erne med et blad som Henrik. Ja, prøv lige ind. Vi skal lidt længere tilbage end det der blad, der starter. Der var to magasiner, der startede Inferno. Det kommer vi lige til. Men jeg vil bare lige sige, at den her historie starter i 1980'erne. Og næsten alle historier fra Randers fra 1980'erne, de starter med en slåskamp. Og jeg ved ikke, om det er Peter eller Henrik, fordi det starter med, at I to mødes. En af hvem vil fortælle den historie? Ja, jeg tror ikke, Henrik kan huske det, men vi mødtes faktisk, fordi vi gik i parallelklasse, og så var vi oppe at slås, og det er sikkert, fordi vi har været begge to rimelig stedige, men vi fandt ud af, at vi begge to kunne lide Bruce Lee, og Bruce Lee og film, og så begyndte vi at se en masse film sammen, og undervejs så tænkte vi også, at vi skulle også begynde at skrive om nogle film. Og det, man faktisk kan se, fordi der er et shout-out her om lidt, det er, at vi lavede det her blad, der hedder Film Screen, men det er jo fordi, vi mødte jo to andre gutter, som jo pludselig nok også hed Peter og Henrik. Shout out! De sidder dernede. Og der var der jo sådan, de gik jo rundt og lavede nogle fede amatørfilm med James Bond-agtige scener og ting og sager. Og Peters far havde jo Grand Teatret, og så fik han nogle blade, der hed Screen International. Og dem læste vi i, og derfor så tænkte vi, at vi skal lave et filmblad nede i vores folkeskole. Og det hed Film Screen. Så det var det der. Og det er det spæde Inferno. I Randers tilbage i midt-80'erne og start 90'erne mødes de unge drenge om deres fælles interesser. Og de nøjes ikke bare med at skrive om film. De producerer dem også selv. Med hjemmelavet special effects og lånt kameraudstyr. Selvfølgelig filmet og redigeret på datidens VHS. Og det er netop også VHS-film, der er samlingspunktet for de unge filminteresserede.
Jamen, jeg tror faktisk helt, altså sådan lokalt, ikke, så startede det også lidt med, at nede i Strøms Video var jeg ansat, og vi gik jo virkelig meget amok i de der videobutikker, og det var det fedeste. Prøv at tænke at komme til at arbejde i en videobutik. Men det måtte vi ikke helt på det tidspunkt, fordi vi var ikke fyldt 15, så vi måtte ikke stå i butikken. Men så kan jeg huske, at jeg fik i hvert fald lov til at sidde og skrive ude bagved og lave anmeldelser og sådan lidt klippe klister. Og Peder kom også derned og blev ansat på et tidspunkt. Og så en gang imellem, når der så var nogen, der skulle have et råd til en god film, de skulle lege, så blev man lige hævet ud fra baglokalet, og så kunne vi lige fortælle noget om alle de der film, vi så, ikke? Men så er det rigtigt, vi lavede sådan nogle videoanmeldelser, og så gik vi over til at lave noget, som hed Two Zone. Ja. Som var et blad som Two Zone, to zoner. Det ene handlede om tegneserier, og Peter var jo virkelig god til at tegne tegneserier og kendte en masse, der gjorde det. Og den anden, det var så filmdelen, ikke? Og da vi så senere fortsatte med Inferno, så var det nok mere film og tv-serier og de her fantastiske genrer, som vi jo bare elsker og holder så meget af. Weirdo, sci-fi, horror, exploitation, yeah. Kung fu, altså kaiju-film, yes. Og man kan sige, at hele vores dannelse, vi fik, det var jo at være rundt i de her, tankstationer og videobutikker, hvor de bare boomede. Vi prøvede selvfølgelig også at få en fod indenfor i Strøms Video, men vi måtte ikke arbejde på et tidspunkt. Man skulle være 15 år, så vi fik lov til at sidde ude bagved og lave nogle anmeldelser, og så når der engang imellem kom nogen, som skulle vide noget om nogle film, så blev vi sådan lige hævet ud. Og så det var egentlig vores start i den branche, så vi så enormt mange film, ikke? Dels på video, men jo også fordi vi så lige kendte Peter Nielsen og hans far og kunne komme i biografen der. Så, ja. Og så tog vi rundt på de der tankstationer, og ja, da jeg fik en VHS derhjemme, ikke? Den første film, vi nogensinde så, var Escape from New York, som vi så rigtig mange gange efter hinanden, ikke? Men vi spolede tilbage og så den igen. Ja, og en amerikansk varvel ved London, hvor jeg kan huske, vi fik kyletter og majs og ærter til. Det var også et fantastisk øjeblik. Don't call me Meatloaf Jack. Det, der så skete, det var, da vi ligesom havde lavet de der blade, så fik vi faktisk en henvendelse fra Jesper Mørk, der sagde, at han ville godt være med til at lave det her blad. Og han havde også en masse billedmateriale, og i øvrigt arbejdede han på Amtsavisen. Og så efter arbejdstid, så kunne han lige hjælpe med at lave nogle billeder. Så altså, han brugte hele natten på at lave billeder til vores blad. Så det viser lidt om den, hvad kan man sige, den dedikation, der er for de folk, der har været med. Altså, det var, altså, der var jo ingen, der fik noget som helst for det. Nej, men så de researchede så film og sammenlignede, var den film klippet, var den film ikke klippet, og så man taget en hel film igen, så stoppede den og kiggede den anden film igen. Nej, der er klippet to. Der er klippet et halvt sekund der med noget blod. Shit, mand. Jorden går under. Så skrev vi om de der ting. Så kom Two Zone, fordi at jeg mødte dig, Jens. Tag mikrofonen og sig noget. Ja, tak. Jamen, det gjorde du. Det mødtes faktisk i ungdomsskolen, tror jeg. Til noget så fantastisk som drama. Under ledelse af Poul Jebjerg. Der er sikkert nogle af jer, der kender ham. Tidligere leder af Underværket. Og han lærte os jo en masse tips og tricks til, hvordan man bliver en virkelig god skuespiller. Men det var vel i princippet den måde, vi mødtes. Og så var der jo noget med, at din far, han havde en avis, ikke? Ja, det var så en sidegevinst. Vi kom jo til at tale om det her med de film, vi gik og så, og at vi faktisk aldrig rigtig kunne finde noget information eller noget om det. Vi er jo fra en tid, hvor at, der fandtes jo ingen computer eller andet i den slags. Ikke engang internet, tror jeg. Så vi begyndte sådan stille og roligt at tale om, det kunne godt være, at vi skulle prøve at se, om vi kunne få fat i noget af det her, og så begyndte at få det ned på skrift, så andre kunne få glæde af alt det, vi nu kunne se af gys, gru, horror og alt det andet sjove, som vi kunne fingre i. Ja, så der var vi jo i avisen her, Jens, det ved jeg ikke, om du kan se. Oh my god, vi jo. Vi ligner jo os selv. Ja, det er nogle fede sko, du har der. Ja, det har jeg stadig, tror jeg. Det var selvfølgelig et stort arbejde, at lave et trykt magasin dengang, hvor en computer bestemt ikke er det samme som dem, vi har i dag. Jamen, der var en computer, altså der var en computer, men når folk så skrev materiale, så kom det jo så ind på en, typisk på en fil, eller nogle gange var det håndskrevet og sådan noget, og så sad man der. John Wu laver i 1984. Så skrev man bladet ind sådan. Det tog forever.
Og så når der noget skulle være fedt, vores filmtitler skulle være fede, så skulle man lave sådan en kode. Så skulle man trykke et eller andet, og så skulle man så skrive den, og så skulle man lave en eller anden kode igen. Så hvis man en overskrift eller noget? Nej, men det er sådan, altså når du skrev teksten, så skrev du bare teksten, men så skulle man ligesom lave sådan en kode. Det var virkelig mærkeligt, så skulle man skrive x, y, bla bla, altså et eller andet. Det betød så, at det ord, der kom bagefter, det var fed. Og så hvis man havde skrevet det, så tænkte man, shit mand, jeg har glemt at gå tilbage, så skal man tilbage og rette det. Ej, det var helt godnat. Der var ingen stavekontrol eller noget. Nej. Det var den jo, vi lavede det jo, vi lavede det for os selv, og så lavede vi det, fordi at der var ingen andre, der skrev om de her ting. Altså det var der, men vi vidste jo så ikke, at der også var nogen andre. Så da vi så lavede vores blad, og jeg tror, det var Nicolas, der så sagde, må jeg tage nogle af de der two-zone og ligge nede i Fantask og sådan ting? Ja, det må du godt. Vores blad kommer ud uden for Randers. Og så begyndte folk jo faktisk at så skrive til os og sagde, så opstår der sådan et netværk. Ja, det, altså de kom jo faktisk længere og længere ud i takt med, at bladet fik mere og mere opmærksomhed. Og man kan sige, til at starte på var vores oplag 700-1000 styk, tror jeg det var. Og der kunne folk jo bare hapse dem i diverse videobutikker og rundt omkring i nogle af de her bladbutikker, som der også var dengang. Og vi fandt jo ret hurtigt ud af, at de bliver sgu hapset ret hurtigt. Også selv, da de begyndte at koste lidt penge, så det ville folk faktisk godt betale for dem. Og så steg den her interesse for egentlig at have det her blad liggende. Så vi faktisk gik fra, at vi jo egentlig var meget centreret Randers, Aarhus, Aalborg, til at vi så lige pludselig kom ud i andre dele af landet. Det var egentlig... Så det var faktisk lidt en supply and demand-effekt. Så skete der det undervejs i det her Two Zone, at vi begyndte jo at se de her film. Vi læste jo om de der film, som ikke kom til Danmark. Især i de der Fangoria-blade. Og så tænkte vi, okay, hvad er det, der sker? De her film, de kommer ingen steder. Det må vi gøre noget ved. Så Henrik og jeg tog på... Ja, Henrik, du har jo kaldt det en dannelsesrejse. Ja, vi tog en tur til København for ligesom at prøve at finde ud af, hvad der rørte sig derovre. Og det var faktisk der, vi første gang mødte dig, Nicolas, som jo på det tidspunkt havde skrevet en bog om Star Trek og bøger om alle mulige underlige ting der. Og anmeldelser i seriemagasinet. Ja, så det var sådan et big shot. Vi skulle over, drengene fra provinsen, der tog på dannelsesrejse til København, hvor vi jo så også tog rundt og... Jeg besøgte nogle folk, som lavede special effects på det tidspunkt, og lavede nogle interviews med dem, som også var med i det allerførste nummer af Inferno. Så, så der var vi over og prøve at snakke med dem og få lidt inspiration, og tog rundt og besøgte nogle af filmselskaberne, og nogle make-up-artister, kan jeg huske, ikke? Morten Jacobsen og en anden. Ikke? Der var meget få, der ligesom lavede special effects i dansk film, ikke? Men vi fandt der to af dem, kan jeg huske. Ikke? Altså, så det var nok også det der med, at vi ligesom også fik lidt feedback, lidt respons, ikke? Og måske også sådan lidt væk fra Randers, ikke? Fordi ellers var det meget Randers-baseret, ikke? Men vi fik lige lidt impulser fra storbyen der også. Ja. Man kan stadigvæk gå Infernominoen, som jo går fra Hvids Vinstue op til Underuret, hvis man har lyst til det. Ja. Det er meget fedt tur. Ja. Det var bestemt interessen for at skrive om film, der drev værket. Men der skulle også dækkes nogle omkostninger ind ved at trykke magasinet. Hvordan finansierede de egentlig det? Ja, man kan sige, hvis vi spoler tilbage til Two Zone, så solgte vi nogle annoncer. Og det var jo igen, fordi der var flinke folk, der tænkte, åh gud, de der stakkels unge driftige folk, de skal da have en hjælpende hånd. Og så fik de lov til at få en halv side for, lad os bare sige, en 500 kroner seddel dengang, eller noget i den stil. Og det kunne så finansiere alt det, der hed trykning af bladet. Det var jo sådan en slags crowdsourcing med det materiale, der var der i. Meget af det var selvfølgelig lavet af inderkredsen, men der var flere og flere, der ligesom fik øjnene op for det, hvad det var for noget. Og man kan sige, takt med, at Two Zone udviklede sig, vi lavede vel 4-5 eksemplarer af det, tror jeg. Det var alt sammen gratis. Så på et eller andet tidspunkt blev vi jo enige om, okay, det koster alle konversionspengene osv. Så at tage skridtet videre til en mere professionaliseret udgave, som Inferno blev, man kan sige, at til at starte på var det jo meget det der gymnasieshow, og jeg tror, vi kaldte det The Intergalactic Surf Show som en undertitel. Ingen ved hvorfor, men det har vi nok synes var en fed idé. Det blev ligesom skåret væk, dengang at Inferno kom til verden og blev mere, ikke mainstream, for det blev det heldigvis aldrig, men mere professionelt. Og der opstår sådan en hel kultur, en undergrundskultur med de her blade, hvor man deler alle de her ting og deler de her interesser for en udbredelse. Jeg vil sige, det er jo en påstand, men jeg tror jo, vores
vores ønske var, at det her det kom bredt ud. Altså, det, at det skulle ud til alle. Nogle gange så har man lidt en fornemmelse af, at nogle af de andre havde lidt som om, at de bedst kunne lide, at det var for dem selv. Men det er bare min påstand. Jeg synes også, det er lige vigtigt at sige det her. Man skal også tænke på, hvornår vi laver de her ting. Altså, det her det er jo før internet, altså før, at man lige kan downloade og streame en film, og, altså, og hvor det er altså, at skulle læse udenlandske anmeldelser, ikke? Hvis du ikke har abonneret på de her blade, så skulle du ned på biblioteket og kigge mikrofilm igennem, for at få dem hertil. Ikke? Altså, så, der var jo et, altså, så vi var selv interesserede i at få den her viden, kan man sige. Ikke? Altså, men altså, vi var også, altså, så på den måde lavede vi det også meget for os selv, altså for også at blive som lidt eksperter på det her område. Ikke? Men det var jo bare altså, utrolig svært at skrive om de her ting faktisk på det tidspunkt. Og det var så fedt, at man ligesom fik bygget et kæmpe netværk op. Ikke? Med den voksende interesse for bladet, vokser også Peder og kammeraternes ambitioner. Så næste skridt er et helt nyt navn på deres magasin. Inferno. Det her det er de blade, vi udgav fra 89 til 94, Inferno. Og der kan man også godt se, at vores ambitioner vokser. Så det starter måske som et fanzine, men det ligner jo i hvert fald til sidst. Ja, jeg tror jo bare, at vi blev mere dedikerede. Vi fandt ud af, at det var noget, vi synes var sjovt, og ikke alle vidste noget om. Og så tror jeg bare, at vi blev grebet af det, og det der med at kunne skrive dybere og lave noget research og finde ud af nogle instruktører og nogle film, som andre ikke vidste så meget om. Og jamen, så tror jeg, at vi gik for at være, hvad skal man sige, glade amatører til så at være sådan en lille smule sådan småprofessionelle omkring det her, omkring det nørdede, ikke? Og den kærlighed. Og så jeg tror, der, man kan også se, at der sker virkelig meget med skribenterne, den måde, de udvikler sig på, ikke? Fra de første numre, ikke? Til vi lærer at skrive i hele den der proces. Der kommer også flere og flere, hvad skal man sige, professionelle skribenter med, som har en gigantisk viden, og man kan høre, deres bagkatalog er også stort. Ja. Så det løftede jo også bladet. Ja. Men begyndte folk ikke også at sende deres egen film til at blive anmeldt? Jo, de sendte egne film, men så også fordi vi begyndte at skrive om de der film, som ingen skrev om. Så begyndte de også at få nogle skumle VHS'er med posten, hvor der var nogen, der havde skaffet nogle af de der film, som ikke kom nogen steder, så vi kunne skrive om de film. Fordi, pirat! Jamen, fordi de var lige så begejstret for de her film, og lige så begejstret for at få andre til at læse om de der film og se de der film. Så det var jo ikke fordi, at det var noget dele, fordi vi bare selv skulle se den. Det var fordi, at vi gerne ville have det ud, jo. Altså, ja, men ingen snuff? Måske en enkelt eller to imellem. Nej. Har du gemt dem? Så Evil Dead, Night of the Living Dead, masser af de der zombiefilm, de kom jo ikke til Danmark. Ja. Brain Dead. Italien. Italienske film, filippinske film, alle mulige fede film med masser af blod. Står vi ikke i Bleeder, Nicolas Winding Refns Bleeder, så er vi ikke på bordet i Fredensborg Gade Videocentral der, så der kan man sige, der får vi vores endelige kommercielle gennembrud der. Det er blåstemplingen. Men jeg tror meget af det, der sker, det er jo også, at når vi begynder at lave det her blad, og det også bliver så godt kvalitativt, så får det jo faktisk en lidt en bølgeeffekt i den danske, hvad skal man sige, fanzine-verden, ikke? Altså, der bliver virkelig produceret mange, ikke? Og nogle af vores egen skribenter får også lyst til at lave deres egen, altså fanzines og særudgivelser, ikke? Så der sker virkelig meget, altså, synes jeg, op igennem altså 90'erne, ikke? Og nogen vil sige, nu har internettet jo overtaget en stor del af det, ikke? Altså, hvor man kender måske knap nok skribenterne, ikke? Altså, men altså, her tror jeg, at folk de kendte os på det tidspunkt, og måske også fordi vi havde vores lille rating-system, vores splatometer, ikke? Hvor vi havde sat nogle billeder op, og så skulle vi give splat til de forskellige film. Så jeg tror faktisk, vi har haft en vis betydning sådan jo, for de danske undergrunds-fanzines, ikke? Altså, hvor det måske havde været meget musikbladet tidligere, jamen, ja. Så var det meget filmbladet, ikke? Der kom nu. Jo. Mm. Når man skulle producere et trykt magasin dengang, var det en meget omstændig opgave. Men det holdt heldigvis ikke de unge mennesker tilbage. Så har jeg lige sat sådan en slide op der, så Jesper Mørk og måske Jens kan snakke lidt om, hvordan var det egentlig, vi lavede de her, når vi skulle have noget billedmateriale for de her, for de her blade her. Fordi det var jo, der var heller ikke noget computer og internet. Det, vi ser på billedet over til venstre, er et reprokamera. Det er en blanding af et kamera og en fotokopimaskine, og det bruger man, når man skal trykke billeder i blandt andet Inferno, men også aviser. Man lægger rester i et billede, små prikker, som gør, at det kan, at det kan trykkes, og man kan få alle gråtoner med, frem for hvis man bare fotokopierer, så får man noget, der kun er sort og hvidt.
Og jeg tror nok, Inferno stod med et repro-problem, dengang jeg simpelthen nærmest forlangt at være med i bladet. Og jeg arbejdede på Amtsavisen på det tidspunkt, så jeg kunne stå om aftenen og lave alle de restaurerede billeder, jeg ville. Så vi kunne få bladet undervejs og gjort klar til tryk. Ja, så hvis jeg beskar dem lidt for hårdt, så bliver du sur. Ja. Jeg har ikke talt på alle de gange, hvor jeg har stået og klippet papirstumper til og malet dem over i forsøget på at fjerne en billedtekst, der stod på billedet i det blad, vi kopierede billedet fra. Det gjorde vi da ikke den slags, det har du aldrig sagt. Det var i princippet sådan en, det var jo en grafisk computer. Så det man gjorde, det var, at man satte en masse tekst og koder op på en skærm. Man kunne i princippet ikke rigtig se, hvordan det kom til at se ud. Hvis man nu lavede en forkert kode, så kunne man være helt sikker på, at det kom til at se mærkeligt ud. Men det kunne man først se, når det havde været igennem en fremkaldermaskine og kom ud på noget papir i den anden ende. Og så skulle man så stå med sin skalpel og skære det ud og komme noget roks eller lim bagpå, og så sætte det op på et stykke papir. Spraylim. Ja. Dejlig duft. Det var fantastisk. Det tog en evighed, når man ved, hvad man kan i dag. Når man sad hele aften med spraylim, så var man bare glad. Ja, så var det et flot magasin, altså Peter var sindssygt dygtig til at få det til at se godt ud. Så det fremstod faktisk enormt professionelt. Altså det skal man heller ikke underkende. Så det var ikke bare sådan en klippeklister skoleblad. Det blev sgu noget bedre end det, man ser i dag. Og så specialiserede vi os også lidt, ikke? Altså, vi fandt vores egen niche lidt, ikke? Altså, jo. Så Jesper Mørk, som står herovre, ikke? Han elskede jo de der italienske zombie-gnasker, kannibalfilm og italienske crime-film, ikke? Og jeg gik måske mere sådan de asiatiske mere film, østpå, ikke? Ja. Mere østpå, ikke? Og, så det var også fedt, det der. Og Nicolas, jamen, det var jo sådan de klassiske vampyrfilm, også moderne vampyrfilm, ikke? Men så vi fik også lidt vores niche, ikke? Og Peter, han skulle selvfølgelig... Han kunne lide alle de der dygtige instruktører fra 70'erne, ikke? Altså, som ikke lavede dårlige film, jo, men som gør det i dag. Make-up. Laver rigtig dårlige film. Special effects og så videre. Ja. Altså, jeg tror, for vores vedkommende er det jo ikke et blad, hvis det ikke er visuelt. Altså, hvis det kun er tekst, så er det jo en bog. Og vi har ikke lyst til at lave en bog, eller det havde jeg i hvert fald ikke været lyst til. Jeg havde lyst, altså, de her film er jo saftige. Der er jo masser af... gode billeder af monster og de der ting, så det nytter jo ikke noget at skrive, jeg har set en fed monsterfilm, og så kan man ikke vise billeder af en monster. Altså, det bliver man jo nødt til at have med. Så gjorde vi også det, at vi sendte jo også bladet ud til Gud og hver mand, og her er der sådan en rigtig fin, det er jo meget glad for, at Ole Mikkelsen fra Bogart jo faktisk skrev pænt tilbage, at han måske, han godt kunne se kvaliteten i nogle af de her film, og at han måske godt ville tage det lidt mere op i Bogart på det der tidspunkt. Og her kan I se Jakob Stelmann, som jo også, han skriver også noget, der er ret, jeg synes er ret sjovt. Inferno betragter sig som et alternativ til den etablerede filmkritik, og noget er der om det. Men bladet er dog ude på dybt vand, når det angriber de andre kritikere for konservatisme. Hvad står der mere? Beviset er filmen Blade Runner, der i 82 blev modtaget køligt af de samme, der i dag hylder den. Men Inferno glemmer, at, der også, at det også selv mundrer sig med at uddele god og dårlig kritik til nye film. Hvoriblandt der helt set, hvor der sikkert befinder sig mesterværker, der er svært at få øje på lige nu. Nej. Og jeg vil sige, hvis jeg kigger tilbage på nogle af de der ting, så har jeg da ændret mening om nogle af filmene. Jeg har lige et spørgsmål. Jeg sad og tænkte på det der splatometer. Inferno kørte med splats. 0 kunne man få. En film kunne simpelthen få 0. Og så op til 4 var det højeste. Hvem fandt på det, at det skulle være med splats? Jeg tror, det var Jens. Hvad? Det var lang tid siden. Det er jo nogle splatometer her. Kan I se over på den der, hvor der er nogle flotte billeder af os alle sammen. Og så kan man se nogle af de film, vi har givet splats. Det var ikke fordi, de skulle være blodige, at de fik splats. Det var bare vores stjerner. Jeg synes, det var fedt, fordi splat var moderne på det tidspunkt. Det blev meget moderne. Den unge flok for Randers får altså en stor succes ud af de mange interessetimer, de lægger i tilblivelsen af Inferno. Og ikke vi tænkte så meget af det der med, om vi kunne noget, andre ikke kunne, men jeg tror mere, at vi havde den her følelse af samhørighed, om at vi arbejdede sammen om noget, der var fedt, og som andre ikke producerede, eller andre ikke lavede. Det var ligesom det, der drev værket. Ja, ja. Det der med, at kunne man nu skaffe en eller anden film, som man i hvert fald godt vidste, man ikke kunne få i en eller anden videobutik, og få den set, og få den forklaret videre ud til offentligheden, om hvad det nu var for noget, det var jo en fed ting. Måske heller ikke helt tilladt, men who cares? Dengang der var der jo tilgivelse og tilladelse og så videre, som man og der var også der var tænkt over for vigtige til, at de skulle skjules for offentligheden,
og det sørger vi selvfølgelig for at komme ud. Ja. Og jeg tror, det er meget vigtigt, det der med at sige, at vi lavede det først og fremmest, fordi vi synes det var fedt, og vi blev gode til det. Og så var der nogen, der gik med på den der nørdede tilgang, og også godt kunne se kvaliteterne i det. Ikke? Altså, ja. Så, og det var da også fedt at have lavet et research, et kæmpe arbejde med, jeg tror, verdens længste artikel om John Woo på et tidspunkt. Altså, I havde jeres problemer med at sætte den op og sådan noget. Ikke? Og det var jo ikke, altså, man kan jo ikke søge på internettet, så vi var nede og hente mikrofilm på biblioteket for at se anmeldelser og få credits. Og det er kæmpe arbejde. Ikke? Og så når den kommer ud, så er det også fedt et eller andet sted, at okay, det kan godt være, at man har lavet nogle fejl i den undervejs. Men så kan man jo se, at der er andre medier, der lige pludselig begynder at planke ens artikler og fejl. Så må man jo have gjort noget godt, ikke? Præcis. Men vi lavede det sgu meget, fordi vi synes det selv var fedt. Altså, jeg tror, det er den entusiasme og begejstring og den der, altså, også detaljerighed og det der med, at når Peter og Jesper og alle dem, der layoutede tingene, ja, ikke? Altså, det var bare fedt. Gjort af kærlighed, fordi det skulle se godt ud. Ja. Det var fedt. Mm. Nørder. Nørder. Vi er jo nørder. Selvfølgelig er vi det. Det er vi jo. Altså, det er vi jo stadig. Indtil jeg kom ind. Ja, ja, det er klart. Så løfter den niveauet sig. Ja, ja. 100%. Ej, vi er jo bare nørder. Så døde bladet jo, faktisk. Eller, det blev lagt i graven. Men det, der så skete, det var, at når man har lavet sådan et blad, og man brænder for den her slags, det er jo, at på et eller andet tidspunkt, så bliver man jo nødt til at udgive et nyt. Så i 2017, der udgav vi så, hvad kan man sige, det her specialnummer, som, hvad kan man sige, så havde, hvad vi kalder den ultimative seriemorder, Movie Guide, hvor der var 201 plus det løse seriemorderfilm anmeldt. Og der var du med, Tommy, til at lave det her blad. Men det er rigtigt, at den kom tilbage i 2017, Inferno, der var jeg meget med i for, synes jeg selv, og fik faktisk en titel som medredaktør. Og skrev rigtig mange anmeldelser på den her lange seriemorderliste. Jeg tror aldrig, jeg har set så mange seriemorderfilm i en periode. Jeg begyndte sådan at blive lidt... Det var vildt, så mange mor jeg så. Og at være medredaktør, det var jeg da meget glad for at blive, men det var egentlig noget med, at du som regel ringede til mig og sagde, så man synes dumt det her. Så sagde jeg, det synes jeg er dårligt det, men det gør vi altså. Og så sådan var det, så ja. Det er jo, internettet har jo overtaget, det vidste vi jo også godt, vi kunne jo mærke det, vi lavede jo sådan nogle lister. Den mest komplette zombiefilmliste, filmografi overhovedet nogensinde. Og når så var nogle andre, der havde lavet bøger om zombiefilm, så var vores lister mere komplet end deres. Det er bare ligesom, man skal sige, altså det kan godt være, at vi bare var nogle nerds, men vi var, altså, det var ligesom, de har ikke set den der italienske film, det har vi, bum bum, så var vi jo virkelig. Plus, at magasinet genopstod faktisk i 2017 med et enkelt nummer, der fik vi da også mærke, at interessen lige pludselig, Inferno kommer igen, har I hørt det? Der var tre mennesker, der skrev til hinanden. I snakkede munden på hinanden, ja. Vi har lavet et blad, hvad kan man sige, Benny vil gerne have, at vi udgav et blad med best of, så der kommer sådan et, jeg vil ikke sige best of, nødvendigvis, altså. Det er svært jo. Ja, men der er sådan en, hvad kan man sige, hvordan var Inferno, det kan man ligesom mærke i det der, og så er der jo en masse søde mennesker, der har skrevet nogle hyldester til vores blad der. Ja, det er jo ikke hvem som helst, det er jo virkelig kendte skribenter og anmeldere og... Ja. Der skriver deres personlige mening om, hvad Inferno egentlig har gjort for dem i deres eget liv. Ja. Og, så. Det, der faktisk også var rigtig fedt, når vi bare lige ser tilbage på Inferno, ikke? At der, ja, vi startede som glade amatører, og jeg synes virkelig, de senere numre bærer virkelig præg af altså den kæmpe udvikling, altså, som vi faktisk lavede, og jo også inspirerede ret mange andre, fordi... Altså, der var få fanzines på det her tidspunkt, men der kom eddermage med mange i kølvandet af det her. Altså, folk, som begyndte at lave noget, som så virkelig smukt, lækkert og grafisk ud. Altså, jeg ved ikke, om vi laver noget genoptryk, men vi har da snakket om, at vi vil scanne dem alle sammen til nogle pdf'er, som vi kan smide op et eller andet sted, måske på Sci-Fi Cons side eller et eller andet i den retning. Så hvis der er nogen, der har lyst til at læse, hvad vi skrev om dengang, i den måde, vi skrev på, så er det da i hvert fald en mulighed. Med til historien hører også, at Peder og Inferno selv filmede og producerede film i Randers i samme periode. Dette kan I høre og se meget mere om i næste program om Inferno her på kanalen.